her på storskærmen bag Morten, der kommer dagens mål lige, for han lige når at stå og nyde til at starte med. Morten, hvad går du gennem hovedet, når du står her efter kampen og ser målen igen? Jeg bliver rigtig glad. Det er dejligt at få lov til at score og se, at mig og holdkammeraterne vi bare bliver glade sammen, og vi kan få lov til at score nogle mål og jagte nogle flere succesoplevelser. Hvad der er løst, det er en uge og en dag og tre mål lige pludselig. Ja, det løst mig at få tippet helt over til min side. Det er det hårde arbejde, der har gjort det. Det er bare dejligt, det løst mig. Sidste weekend, der gav du også holdet en stor del af æren for, at du fik et mål og fik en sejr. Er det der bliver ved med at udvikle sig? Det synes jeg. Jeg synes, vi som hold udvikler os sammen. Så er der plads til, at man kan lave nogle individuelle præcisioner, som jeg så gør i dag. Men det er på grund af, at holdet udvikler sig sammen. Det synes jeg er rigtig fedt at være en del af. Men to mål på halvanden minut, det lykkedes vi nærmest ikke engang sidste år. Hvornår er det sidste, du havde to så hurtige mål efter halvanden? Jeg var faktisk klar, at det var så hurtigt. Men jeg kunne huske, at jeg scorede tidlige mål, men ikke så hurtigt i to træk. Nej. Og så er det lige inden pausen. Giver det lige en fra at stå med to minutter til pause og være bagud 1-0 og have været det næsten hele halvleg til at gå ud foran 2-1? En tro på, at I faktisk kan vinde den her kamp? Ja, det gør det, fordi når vi vinder det så hurtigt, vi rammer lige en god periode. Vi havde også lige været i en dårlig periode, en dårlig start på kampen, hvor de pressede os langt ned, og vi er blevet nødt til at arbejde rigtig hårdt, løb mange meter. Vi arbejder rigtig hårdt for at lukke ned og gøre det nemmere for midtbanen. Så det var rigtig dejligt at få de mål der. Det gav lige lidt ekstra kraft og lidt ekstra tro på tingene. Og så giver det 1 point, og der er vel sådan lidt blandet følelser med det efter, som kampen udviklede sig. Men trods alt 1 point og ikke et nederlag på hjemmebane i år. Men det er vel mest dig, der står med stor del af glæden i dag. Ja, jeg tager det med mig videre. Jeg er rigtig glad for at have scoret de 2 mål. Jeg er rigtig ærgerlig over, at det ikke hjælper os til at få 3 point i dag. Jeg troede faktisk på, at det ville gøre. Men som selv siger, jeg har set over hele kampen, så det er måske fair nok resultat. De havde også deres chancer. Jeg var selv tæt på at lukke ind til 3-1, hvor måske kunne lukke kampen. Det skete så desværre ikke i dag. Nu er det lige en weekendpause, hvor I skal ud og hoppe i vandet. Ja. Det skal vi da. Ja, glæder til det. Ja, det bliver dejligt. Dejligt for fristende. Med sådan en lille søndagsmil på. Hvad er det for noget, hvad du gør for klubben på søndag? Jamen, vi hopper, vi er på drenge, der hopper i vandet for at trække nogle sponsorer penge ind til klubben og til lille klubben. Jeg håber, at der er nogle folk, der vil støtte omkring. Så skal vi nok hoppe i bedre shorts og så tage den kolde dukker, det nu må være. Der er jo kommet et par af de unge drenge ind på holdet her i løbet af sidste sæsonstid. Kan I mærke, at klubben er god til at få dem integreret på holdet? Ja, der er ingen tvivl om, der er nogen, der gør et rigtig godt stykke arbejde for at integrere dem. Ikke mindst på holdet, men bare i klubben og organisationen. Det synes jeg er rigtig, rigtig fint at se og rigtig fedt at se, så det lover jo bare godt for fremtiden. Så det tager du gerne koldt også? Det gør jeg meget gerne. Alt det arbejde, de laver, det gør jeg gerne. Stort tillykke. Tak for det.